Plejeren er på vej. Det er ikke så underligt, når nu en ugle kan høre en mus på 5 meters afstand. Men i dag styrer manden direkte imod uglen. Det kan godt være, at han gør det diskret, men han kan nu ikke narre uglen, der hader, når folk lister sig ind på den. Så hvis ikke den kan slippe væk, kan den i hvert fald gøre modstand og gøre det besværligt for manden. Uglen giver manden et ordentligt hak i fingeren, men plejeren har været forudseende og har taget handsker på. Men et punkt blik, det er i hvert fald ikke til at misforstå. Uglen fører slangt ind i skoven. Nu er det ikke godt at vide, hvad manden har tænkt sig at gøre det i. Men han har bare tænkt sig at slippe uglen fri. Den er helbredt, så nu får den lov til at flyve sin vej. Og det er noget, den sætter pris på efter så mange dage i fangenskab. Nu er den langt om længe tilbage i sine vante omgivelser og kan gøre, som det passer. Vores ven skal